Kom med mig, mens jeg kommer klar til at gå på arbejde som dørmand. Vi starter helt basic. Bukser og t-shirt, ikke noget fancy. I bukserne har jeg det vigtigste grej. En tusch til at strege stempler ud, når folk har været lidt for sociale. En lygte, så jeg kan se ting, jeg faktisk helst ikke vil se. Og mit dørmandskort. Det skal altid kunne fremvises ved politiets forespørgsel. Lidt ligesom et kørekort, bortset fra at de åbenbart ikke kan slå det op nogen steder. Så kommer stikvesten. Den er lidt kantet, lidt klodset, overhovedet ikke behagelig at på, men min læge siger, at det er meget sundt for mig at blive stukket ned, så vi tager den med. Arbejdstrøje med security og firmanavn på. Det er her folk begynder at tage mig lidt seriøst, og også her de begynder at sige, ej, du ligner faktisk en meget flink dørmand. Det ændrer sig senere på aftenen. Arbejdsjakken ovenpå, den siger 2 ting. Jeg arbejder her, og nej, du kan ikke bare lige komme ind alligevel. Halsedisse, den holder mig varm og skjuler mit ansigtsudtryk, når jeg er træt af diskussioner. Ikke fordi det er smart, men fordi mine ører også fortjener at overleve en nattevagt. Handsker, så jeg kan holde varmen og undgå at røre ved ting, jeg ikke har lyst til at røre ved. Og til sidst skoene. De skal kunne holde til rigtig mange timer og rigtig mange skridt, og mindst en person, der er overbevist om, at de kender ejeren. Og sådan, klar til arbejde. Ønsk mig held og lykke, og husk, opfør jer nu ordentligt i byen, så slipper I for at møde mig.